Restaurant Natalie er et fantastisk spisested for alle og enhver. Vi har et dejligt stort menukort, så uanset hvad din smagsløg tænder på, skal vi nok kunne klare det. Vores smilende og service-minded personale gør alt for, at din oplevelse bliver positiv og behagelig, således at du kommer og spiser hos os igen. Ring på telefon nummer 98 12 61 88 og bestil bord til en fantastisk og velsmagende madoplevelse. Vi ligger på Stranden 1 i Aalborg.